Møller, kan du give mig et synonym for dåsemakrel? Kan jeg i hvert fald, Thijs. Og det er store batterier, og det er nøjagtigt, hvad vi har med til jer i dag, mand. What the? Vi har noget boom og noget cracks, vi skal have fyret af. Og noget 109 shot mixtape og noget 36 shots Green Mountain. Så det bliver sindssygt, mand. Så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med at fyre noget krudt af, og så bare give den max-gas. Jamen det er igen fantastisk intro. Vi ser hernede, der er lidt forskelligt hyggeligt. Nå, det vi har hernede, det er altså nogle forskellige raketter. Der er både lidt fra T. Hansen og Harald Nyborg, og så har vi nogle Bilka-raketter og en Equator fra T. Hansen. Så kan vi op i nogle lidt mere spændende ting her. Vi har boom-batteri fra Spectra. Rigtig lækker batteri. Jeg har prøvet på gang, bare ikke lige optaget det til video her. Men det kommer altså nu. Så har vi Pax-batteri. Det er altså fra Omega. Også rigtig lækker batteri. Det kommer vi ind i, når vi skyder det. Det kommer vi mere ind på, når vi skyder den. Hey, du skal ikke stikke. Nå, så tror jeg, vi tager sådan en fantastisk 100 skud Spectra batteri bagefter. Så har vi de her spændende batterier til sidst fra Midtjysk Fyrværkerisalg, som der er så lidt oven i min ordre, dengang jeg kom og handlede for 6.000. Og der er altså 2 rigtig spændende store batterier der. Men vi starter ud med de fine små. Så jeg tænker bare, at der skal skydes lidt her. Og jeg tror, vi starter med sådan en salutraket der. Det er sådan en lille hygge. Ja, men så skal vi jo lige, så skal vi holde dem her. Vi kan jo gå hen lige så fint og stille. Her, lad os sætte dem alle sammen i herhen. Lad os smække dem alle sammen i. Ej, hvad rimer på store raketter? Store batterier. Hvad rimer på makrel? Store batterier. Lige præcis. Hvad rimer på sten? Store batterier. Hvad rimer på bil? Store batterier? Ja, mand! For helvede, Møller, kom ud med. Hvor hedder det på, Thijs? Du skal huske at sætte den i den der lille... Batterier. Batterier? Det skulle da batterier. Nej. Det er hyggeligt. Nu bliver du ved med at sætte den midt i vinklet, makker. Hold din kæft, ikke også? Nå. Nej, du har da kromofon. Nej, jeg har en ekstra. Vi har den her Dark Spirit, først 8,2 gram lille hyggeraket. Jeg har i hvert fald flere kromatorer end dig. Så, nu siger vi lige undskyld til hinanden. Jeg kan mærke, vi er på vej op ad konflikttrappen nu, Thijs. Og det er ikke det sted, vi skal hen. Okay? Ja, okay. Der står der mistelten! Hvad er det bange? Nice! Move on! Så tager vi den næste salutraket her, first light. Hvad skal jeg med kvinder, når jeg er til mænd? Hvad? Nej, det Ej, den fløj lidt for højt, synes jeg. Vi fortsætter. Hvad tager vi så nu? Vi tager en Equator. klar. Hvor mange gram har den? Den har 500-500. 13 gram. Den her klæder jeg godt. Ja, det er de gode gamle. Nu er du for at pille i øret. Hvad fortsætter vi til? Den der. Ja. Hvad, vil du tage den? Nej, for den her 25 gram. Nå, vi har en tyr her. 25 gram. 25 gram. Hvad fanden med jorden, mand? Okay, hvad tager vi så? Kom nu! Det er en stenbuk. Ej, du tager den helt op i bunden, makker. Du skal tage den i enden af lunden. Sidste! Det er så himmelværet. Hvad er det for en? Nummer 3? Hey, yo! Fuck dig! Tænd nu den lorteraket. Du skal jo bare tænde den. Der er lund på. Hvorfor tør du ikke tænde den? Det er fordi papir, det er... Kom, så sender vi den. Nej, jeg har den her. Okay. Gå nu væk. Makker. Jeg tager den. Nice.
Nå, det er Hvad var du ved at sige? det var også lidt fyrværkeri. Vi tager en boom! Og boom, 25 shots. Boom, big Hvor mange har vi i den her? Der har vi 152,85 gram. Jeg chok. Ja, tak. 25 skud formstøbt. Du kan lige jeg har stadig vandet på, så det er lidt... Den skydes bare. Boom! Bare klart. Boom var klar. Boom var klar, så det er bare... When a beep! Nice! Jeg er nødt til at skifte batteri, så I'll be back in a sec. Nej, måske... Hvad siger du? Møller, kan du ikke lige give mig noget, der rimer på stenbuk? Store batterier. Hvad skyder vi nu? Pax. Vi har Pax. Det er 219 gram, 26 mm. Pax, det betyder fred på latin. Fun fact. Gør det faktisk det? Ja. Hvor mange skud er der i? 25 skud, Omega! Vil du have den her bagefter? Nej, jeg vil gerne have 100 skud bagefter. Nå. Altså den nedenunder. Fantastic. Vinklen. Det betyder sodavand på italiensk. Fantastisk, det betyder sodavand på italiensk. Den er lækker, den der, mand. Det er altså i orden. Så kan jeg trøste mig selv med, at jeg stadigvæk har 2 af dem. Ja, den var i orden. Der er ikke så meget fred over det batteri der alligevel, så... Ej, det var faktisk sådan relativt stille og roligt, men der var godt knald i. Hvad er det der? Du lukker bare bønnen, mand. Nå, jamen fantastic 100 shot Spectra. Bäst i luften. Ja, svenska. Svensk, jag pratar inte svenska. Nej. Og den står her 700 og... Jeg kan godt snakke dansk. 787,7 gram krudt. 100 skud, 20 mm. Lad os se, hvad den kan. Skal vi ikke lave en firing på DK? Svensk Sverige? Jo, så snak. DK, vel? Kom så. Firework Brothers SA. Velkommen til Firework Brothers DK. Velkommen til Firework Brothers. Velkommen til... Hold lige hop. Men det er ligesom Mr. Beast, så der skal være en på hver sprog. Så får vi nogen til at lave, voice over. Skyer! 100 skud! Kæft, jeg glæder mig! Sådan en dejlig forbrænder. Det kan godt være, det bare kun er det. Jeg håber, der kommer noget knald. Ja, fuck! Ja. Fuck, det er nice. Come shot. Var den godkendt? Ja. Var den godkendt? Ja. Ja. Kan du godt lide det, hva'? Krigspas. Nå, jeg tænker, vi tager altså den her. Så Møller. Nej, den tager Det er grønne miner, og så røde krusetter. Det er ikke andet. Men røde krusetter, de er også mega lækre. Og hvor mange gram har den? Den har lige knap 1 kilo. Det er jo sådan noget professionelt... altså, det er jo konsum. 900, det er 450. Det er vist noget, der er meningen, der skal bruges i shows. Eller i hvert fald kunne bruges i shows. 954 gram. Spændende på at se, hvad den kan. Fuck, det lyser meget, mand! Den er
grønne miner også, det hele. Shit! Fuck, det så godt ud. Fuck, det var fandme fedt. Det var fandme vildt. Du skulle være tændt en anden på samme side på bagved. Ja, hvad skulle jeg skyde et batteri af sammen med? Skal vi ikke tage det der med til FCN-kamp? Nå, vi har et 109 skud. Yes, professional line. 109 skud, og der er faktisk, hvis ikke jeg så forkert lige før, yes, 996 gram i den her basse. Så den her, den rykker altså også. Reserve. Vi starter her. Det der, Spændende, om der er knald i den, eller om det også er crusader. Shit, det lyste meget op, de der crusader. Det så fucking godt ud. Hvor meget var det koster, Oliver? 400 kroner. Det er faktisk ikke slemt. Nej, men jeg fik... Nej, længere væk, Møller! Hvad? 80? Det var fordi, du ikke kan finde ud af at appreciate crusader. Hvis du lægger mærke til, hvor meget det er lyscenter. Det kræver rigtig meget krudt. Der er vinkel i. Ja, der er vinkel i. Du vender den rigtigt, ikke? Ja, altså på lang. Jamen, der skulle gerne stå op på toppen, hvad der skal vende mod os. Pile mod os. Ja, okay. Nej! Jeg havde vendt den rigtigt. Nej, du havde ej. Jo, bare omvendt. Okay. Der er ikke nogen forskel. Jeg vendte mig rigtig bare omvendt. Den jeg ikke kunne finde video på, den glæder jeg mig mega meget til at se. Mand. Fuck, det var fedt. Shit, tak. Fuck, den var sindssygt. Ja, tak. Spirituskørsel. Det er fuldstændig sindssygt, det der. Det var meget. Det var bare røg derude på marken. Det kan de ikke se på kameraet. Jeg kan lige skrue lidt op for ISO her, så kan I se det. Læg mærke til, hvor meget der er derude, mand. Shit, mand. Vi fik lavet et show med de 2 batterier, og så bare 20 af hver. Det er i hvert fald topkarakter tilbage. Okay, den der, men 109 skud, det forstår jeg heller ikke, at det kan gøres på 2 kilo krudt, eller 1 kilo krudt, det der. Den var voldsomt fed, og det virkede til, at det var nogle ret store kaliber. Hvad kostede de 2? Den kostede 800-900 kroner, og den første, den kostede 400. Shit, det var nice, det der. Den her. What? Det var både 20 og 30 mm. Hvordan kan man gøre det med 109 skud på 1 kilo krudt også? Det er fandme sindssygt. Fuck, det var i orden, det der batteri. Det var helt vildt. Shit, mand. 996,2 gram. Det var fandme nice. Det er sgu nok næsten... Det var næsten hvad det med det yndlings 1 kilos batterier, det der. Det var virkelig fedt ude for mit jydsfyrerisalg. Kæft, den var grum. Men det kan være, at vi skal have de 2 gutter med i outroen her. Thijs, hvad rimer på outro? Store batterier. Og det var lige nøjagtigt, der I så i dag. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og sub til Thijs' YouTube-kanal. Thijs Lander, han løfter vægte. Tusind tak for at I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Vi ses igen næste gang. Hej. Cuban links on my neck, tanking, freeze, smoking on dope, that diesel, freeze, running till I miss my season, laid back, geeky, smoking on dope, that diesel, young nigga gone off the deep end, running till I miss my season, I keep a stack of them blessings, I'm ballin'.